Altså, fredag kl. 21, der er der sgu livestream. Det bliver med de der to junkie, der sidder derovre. Og vi kommer til at lave noget Photoshop og lidt, eller ikke lidt spil. Vi skal også spille noget. Men generelt kommer der i hvert fald Photoshop og nogle spil. Så peace out.